Du er i øjeblikket en af de radioaktive og lytter til T-radioen. Vores værter står klar til at give dig en smagsprøve på deres programmer og glæder sig til at møde dig. Vil du ikke gå glip af, når vi er live, så skynd dig at trykke på hjertet, så du følger vores side. Slå røven i sædet og giv en varm velkomst til vores næste program. Ja, velkommen til Aflønnede Hjerner. Det er programmet, hvor vi interviewer akademikere, forskere og professorer for at tjekke, om de virkelig er kongerigets klogeste mennesker, hvorvidt det er tilfredsstillende at bruge et helt liv i søgen på det ukendte, og om de overhovedet kan finde ud af at snakke om normale ting. Dagens gæst, han er postdoc på Instituttet for Kunst og Kultur herude på det humanistiske fakultet bag os. Hans forskning det har kredset om emner som den politiske roman i dag, depression i litteratur og kultur, finance, fiction, sorg, utopier og mange andre ting. Derudover så har han et ekstra job, et sidegig, som anmelder for Politikken. Han har forfattet 3 bøger, en monografi over Lars Skinnebak, en bog kaldet Fremtid uden fremtid, samt Going Nowhere Slow. Og derudover så har han også oversat 2 bøger, og der er tale om William Burroughs' The Cat Inside og Judith Butler's Frame of War. Videre så er han også halvaktiv på Twitter. Han er en kendt badmintonspiller, og så har han været min underviser af flere omgange. Og så har han en ret svedig musiksmag, som I alle sammen kommer til at nyde godt af den næste time. Så velkommen til dig, Mikkel Krause Fransen, og tusind tak, fordi du havde tid og lyst til at komme forbi. Tak. Jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge dig om, hvad det bedste og det værste er ved at være forsker. Det er et svært spørgsmål. Er det lidt et hårdt åbningsspørgsmål? Altså, jeg ved sgu ikke. Jeg synes, det bedste er ligesom, at man har ekstremt meget frihed til at beskæftige sig med noget, som man synes er spændende, og som man har oceaner tid til at forske i og nørde i og sådan noget, ikke? Og der er den der fornemmelse af, at der er en chef på en arbejdsplads, eller sådan, den har man ikke i samme grad her, vel? Og hvad er det værste? Jamen, det værste er jo på en eller anden måde universitetet som helhed, og også både den langsommelighed og træghed, der kan være i universitetet og i den akademiske verden som helhed, ikke? Du kan skrive en artikel nogle gange og publicere den, og det går der som regel 2, 3, 4 år med, og når den så kommer ud, så er det bare et sort hul, hvor der er maks et par mennesker, der læser den, hvis du er heldig, ikke? Så den del af det er også enormt frustrerende tit, ikke? At vente lang tid og også føle nogle gange, at man udelukkende har en samtale med sig selv. Hvor det bliver lidt et ekokammer, eller sådan kan man få en følelse af måske. Ja. Jo. Hvad hedder det? Vi skal snakke om alle de her ting i de næste par segmenter. Dog har jeg også bedt dig om at tage 4 sange med i dag, som afspejler, eller sådan som en, som minder dig om din tidlige studietid. Mm. En sang, du kan koncentrere dig til. Ja. En sang, som du mener, alle mennesker bør kende til. Mm. Og endelig en sang, som du hører meget fra tiden. Mm. Vi skal starte med den, som minder dig om din studietid. Ja. Kan du ikke fortælle, hvad du har valgt, og hvad det ligesom, hvorfor du har valgt den, taget den med? Jo, jeg har valgt en sang af det nu hedengangne band, Kirsten Ketcher. Jeg ved ikke, hvor mange der kender dem i dag. Jeg har aldrig hørt dem. Men det er sådan 3 musikere, som i virkeligheden er relativt kendte, eller burde være enormt kendte, ikke? Det er Anja Jacobsen, som også har lavet nogle solo-ting sidenhen, og som også spiller med i bandet Selvhenter. Så er det Andreas Fyre, som også har lavet solo-ting efterfølgende, og som også laver noget kunst. Og så er det Anders Melgaard, som også har været kendt under navnet Frisk Frugt. Udgivet en del plader, men de startede på en måde med det her tremands ensemble, Kirsten Ketcher, som spiller sådan noget sådan ret balleret, vild rockmusik på en måde, ikke? Og jeg kan huske på min studietid, at det var noget, vi var ret meget op at køre over, en del af os, og også til koncerter med og sådan noget, og det er sgu, det er ret optur, og desværre så er det nummer, jeg gerne vil have spillet, det findes jo slet ikke på Spotify, så vi måtte gå til deres debutalbum, ja, helt sikkert. Og finde en anden sang, end den, jeg havde valgt oprindeligt, som hed Ernie and the Sand, tror jeg, den hedder. Ja, lige præcis. Nu har du valgt Fat Ladies. Ja, som også er et godt nummer. Ja, den kommer her.
Det var Fat Ladies med Kirsten Ketcher. Tog det der tilbage? Til, ja, det gjorde det, ja. Det må jeg sige. Det var til nogle koncerter nede i, på Vesterbro et sted, kan jeg huske, vi engang på en fredagsbar styrtede derinde på cykel og var til gratis koncert med dem. Det er det fedeste, ja. Gratis koncerter. Mikkel, først og fremmest så kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om din ligesom, personlige vej til at blive en akademiker på den måde. Altså, hvornår det ligesom skete, og om det var noget, du aktivt gik efter, og hvorfor det lige skulle være litteraturvidenskab? Det er sgu et godt spørgsmål. Nej, jeg vil ikke sige, at det var noget, der var planlagt eller noget. Jeg kommer ikke fra en akademikerfamilie eller sådan, så det var ikke på den måde noget, der ligesom lå udstukket for mig. Jeg tror, det startede på et tidspunkt, jeg husker, jeg engang var syg, tror jeg, måske i gymnasiet eller sådan noget, og så hørte jeg en bog ned fra hylden, mens jeg lå og havde influenza eller sådan noget, som var forbrydelse og straf, og gik i gang med at læse den, og det var sådan første gang, hvor det sådan rykkede for alvor, og så havde jeg en meget god gymnasielærer i dansk og sådan noget, og så tror jeg egentlig, det lige så stille der var sådan, jeg kunne se, okay, jeg vil gerne noget mere med litteratur simpelthen, ikke? Og så finde ud af, hvorhen det skulle være. Det var sådan set en korte version af, hvordan det... Hvad så med at blive akademiker senere? Ja, men så tror jeg, jeg havde sgu en ret god studietid egentlig. Jeg havde nogle virkelig gode undervisere, synes jeg, og der var også et okay studiemiljø, og har fået nogle virkelig, virkelig gode, tætte venner på litteraturvidenskab og sådan noget, ikke? Og vi lavede tidsskrift, og jeg var ude at rejse flere omgange, og havde nogle gode studieophold i udlandet og sådan noget. Så det var sådan set ret hele vejen igennem, sådan, der blev jeg bekræftet i, at det var, at det kunne være sjovt at blive ved det, ikke? Ja. Og så laver du vel en ansøgning til... Så laver man, ja, den kedelige del af det er jo selvfølgelig også, når man har skrevet sit speciale, så skal man igennem det nåleøje, der hedder PhD, og skal skrive en ansøgning og bedømmes på den, ikke? Og ligesom hundredvis af andre mennesker også gerne vil have... Ja, lige præcis. Følte du dig heldig der? Eller var det mere... Ja, det synes jeg har gjort meget i løbet af min tid, men jeg tror især lige da jeg fik PhD'en, følte jeg mig enormt heldig, fordi man vidste jo godt, hvor hård konkurrencen er, og hvor mange virkelig, virkelig dygtige studerende og forskere, eller forskere i spe, som ligesom ikke får det, eller i hvert fald ikke får det til at begynde med. Så ja, det var det. Det var jeg ekstremt taknemmelig over. Okay, selvom det er jo også bare, det skal jo med, det er jo også bare i går så et lønarbejde. Yeah. Så på den måde skal man heller ikke være mere taknemmelig end som så over at få lov til at gå på arbejde og blive betalt for det, vel? Nu er du så postdoc. Kan du lige forklare, hvad det betyder? Altså i hierarkiet, hvor det er henne? Jo, det er jo sådan, hvad skal man sige, ligesom PhD'en, men, eller det er jo det, der som regel kommer efter en PhD, ikke? Så kan man få en 2- eller 3-årig postdoc-stilling. Man kan også have flere postdoc-stillinger i RAP, fordi de faste stillinger er der jo forsvindende få af, simpelthen, ikke? Og så kan man være i den lidt prekære, midlertidige, usikre position i ret lang tid. Og det er så den tilstand, jeg er i lige nu, ikke? Ja, og så arbejder du jo på, altså din aktuelle forskning beskæftiger sig også med det, man kalder finance fiction. Ja. Og det er vel noget, som er blevet også støttet udenfra? Altså sådan... Ja, det er rigtigt. Det er et forskningsprojekt, der har fået støtte af det frie forskningsråd. Det er et kollektivt forskningsprojekt, som jo er den vej, man efterhånden er nødsaget til at gå, når man har lavet sin PhD. Man kan ikke rigtig få individuelle postdocs længere, i hvert fald ikke via de sådan offentlige midler. Så der var jeg med i et projekt, som var så heldig at få støtte, og det har været vildt sjovt og spændende at lave og sætte sig ind i sådan finansverdenen og finanskapitalismen, men også læse en masse mere eller mindre kulørte finansromaner og finansthrillers og sådan noget, ikke? Som handler om den her farve nye verden. Som finans. Som finans. Kapitalismen er. Ja, jeg tænker for folk, der ikke ligesom mig studerer litteraturvidenskab, altså, så kan det måske virkelig, ikke underligt, men altså, hvad er det præcis, du undersøger, når du går til det gennem litteraturen? Ja, men det er jo lidt det samme, som jeg undersøgte, jeg lavede PhD om depression, som jo handler om at sige, okay, her er et eller andet problem, og det er altid den måde, jeg har arbejdet på, ligesom at finde et problem, der optager mig, et problem i den såkaldte virkelige verden, ikke? Og så, men også lige sideløbende med det, måske læse nogle værker, som så på en eller anden måde undersøger det problem eller det fænomen, og som udtrykker nogle erfaringer, for eksempel af at være depressiv, eller være suicidal, eller hvad det nu er, ikke? Og det var lidt det samme her med finans og med økonomi, også ligesom at undersøge, hvordan beskriver romaner eller poesi, eller hvad det nu kan være, ligesom økonomien, og hvilke effekter har det, hvilke følelser giver det anledning til at leve i den her verden.
Så det er sådan set den helt simple version af det. Ja, og der er litteraturen jo en kilde til indsigt og viden på linje med alle mulige andre, både kulturelle og ikke kulturelle produkter eller fænomener. Hvad hedder det? På samme måde som man kan sige, at en kunstner eller en forfatter ligesom bliver ved med at kredse om de samme emner i løbet af forfatterskabet eller kunstneriske virke. Mm. Har du det så også på den måde, at man lidt kommer tilbage til nogle nye ting? Altså, jeg mener bare depression, der optager dig, og så finanskapitalismen nu. Mm. Altså sådan, er det virkelig bare sådan, at du bliver meget interesseret for et givet emne, og så kaster du dig over det? Eller skal det ligesom spille sammen med nogle andre? Nej, men der er jo også en forbindelse mellem dem, fordi da jeg var optaget af depression, så var det også depression ikke som en rent individuel størrelse, men jo også depression i en samfundsmæssig og også samtidig historisk sammenhæng, som jo også har noget at gøre med økonomi. Hvis du er gældsat for eksempel, så har du større sandsynlighed eller risiko for at udvikle forskellige psykiske lidelser og sådan noget. Så på den måde var det jo med der, men jo ikke sådan konfronteret direkte. Nej. Så det er jo, altså, det er jo den røde tråd, der er i mit arbejde endnu mindst. Det er jo på en eller anden måde sådan en, det er jo en sådan meget samtidshistorisk eller samtidslitterær profil, jeg har, ikke? Hvor det er ligesom den periode, jeg undersøger. Det er fra 1970'erne og frem, ikke? Det er den litteratur og kultur, jeg har beskæftiget mig med. Og som vel også interesserer dig, som du er passioneret for, tænker jeg vel også? Jo, helt klart, og det er jo så også det, når jeg anmelder på politikken, så er det jo selvfølgelig også mest af alt samtidslitteratur, og ny dansk litteratur, der ligesom bliver langet over disken der. De to arbejder kan godt sådan sameksistere problematisk, eller sådan... Altså det eneste problem, der er, det er jo et spørgsmål om tid og ressourcer, eller sådan noget, ikke? Ellers er det ikke noget problem. Altså, jeg synes, de to dele komplementerer hinanden ret fint, synes jeg. Ja. Og netop også den der langsommelighed og træhed, jeg snakkede om før, i den akademiske verden, den bliver jo så, hvad skal man sige, modsvaret af den hastighed, der ligger i anmaleriet, hvor man får en bog, og så skal du læse den hurtigt og skrive hurtigt om den og give et umiddelbart indtryk af den. Ikke? Ja. Så det passer mit temperament ret godt at have de to forskellige tempi at arbejde i. Ikke? Og så er det klart, at nogle gange kan det være mere problematisk at få akademisk arbejde og familieliv og børn og anmaleri om aftenen til lige at gå op i en højere enhed, ikke? Hvad hedder det? Har du en langsigtet ambition som forsker, som akademiker? Eller er det mere? Ja, jeg vil bare gerne have en fastansættelse selv. det vil jeg sige, det er min helt overordnede ambition. Okay. Og så må jeg se derefter. Jeg ved sgu ikke, hvad den ambition skulle være. Jo, jeg synes, der er en ambition om, at faktisk andre vil deltage i både akademiske, men også ikke-akademiske samtaler om litteraturen, men også om depression, eller om finans og økonomi, eller sådan noget. Det er sådan set også noget, som er vigtigt for mig, simpelthen, at prøve at bidrage til de samtaler, jeg synes er for vigtige, og nu håber jeg ikke, jeg fornærmer nogen, eller måske håber jeg det, men ligesom, jeg synes, det er fænomen eller problemer, der er for vigtige til at blive overladt til psykiatrien, hvis vi taler depression, eller for vigtigt til at blive overladt til økonomien og til økonomerne, når vi taler om finans, kapitalisme. Så, og politikere. Og ja, i den grad også politikere. Så der synes jeg, at litteraturvidenskaben har masser at byde ind med, også i de samtaler, der ikke ligesom holder sig inden for KUAs mure, eller hvad vi nu skal kalde det herude. Ja, helt bestemt. Og det er jo netop noget, vi også skal snakke videre om i det her program, efter endnu et musiknummer, altså den her samtale mellem forskere og offentlighed og offentlig samtale på den måde. Men jeg tror, at vi skal have den næste sang allerede nu. Og det var som sagt en sang, du koncentrerer dig til, eller skal finde ud af at arbejde til. Ja. Og det er jo ikke nogen nem sag. Altså, for hvis den bliver for mærkelig, så er det jo nogen typisk, så står jeg selv af, for eksempel. Ja. Hvad har du valgt der? Det var... Jamen, der kunne jeg have valgt mange ting. Ja. Jeg har, eller det vil sige, det kunne jeg egentlig ikke, fordi jeg har sådan ret få ting, jeg hører, når jeg arbejder, når jeg hører musik. Og de kører ligesom bare i sådan en båndsløjfe. Det er nogen, du kender. Så det er ting, jeg kender, og så skal jeg ikke bruge kræfter på at forholde mig til noget nyt, og så bliver det nærmest sådan autistisk, altså så kan jeg i virkeligheden næsten høre den samme sang på repeat igen og igen, ikke? Så det vi skal høre nu, det er Bill Callahan, eller han brugte ikke navnet Bill Callahan, dengang han kaldte sig selv Smog, som også var et stort ting i min studietid. Okay. Vi lyttede til, mange af os lyttede enormt meget til hans musik, som er sådan en singer-songwriter, amerikaner-traditionen, ikke? Og den her plade hedder A River Ain't Too Much To Love, og nummeret hedder Say Valley Maker, som er enormt dejligt nummer. Det kommer her. Det var Say Valley Maker med Smog alias Bill Callahan, som var den sang, du kunne koncentrere dig og arbejde til. Det her, det er Aflønnede Hjerner, og i studiet i dag, der har jeg Mikkel Krause
Prandtsen med. Og vi skal igennem en, vi skal til en slags lynrunde. Det bliver aldrig en lynrunde, men formålet er ligesom at teste, om forskere kan fatte sig i korthed. Ja. Det er lidt mere personligt, så du bestemmer 100% selv, hvornår du... altså, så personligt er det. Nej, okay. Jeg skulle bare se med dig. Ja. Det knyder sig lidt til den samtale, vi lige havde i pausen. Tjener du nok penge, Mikkel? Ja. Ja. Fantastisk. Ser du nogen tv-serier for tiden, og hvis ja, hvilken en? Noget, du kan anbefale? Det er helt... Jeg har holdt en pause på tv-serier længe. Nej, ja. Jeg har lige genset... Det sidste, jeg har set, det var, at jeg genså The Wire for tredje gang, tror jeg. Endnu et godt tip til de unge at se den. Der er 5 sæsoner, så der er masser... Og lange afsnit, ikke også? Lange afsnit og sådan noget, ikke? Jeg tror, det er 50-60 afsnit af en times varighed, så det er bare med at gå i gang, altså. Ja. Hvis du skulle, eller hvis du kun måtte læse en, ville du så vælge den latinamerikanske forfatter Roberto Bolaño eller hviderusseren Svetlana Alexievich? Så tager jeg Alexievich. Det var forkert svar. Nå, skal du begraves eller kremeres? Kremeres. Hvorfor oversatte du lige William Burroughs The Cat Within? The Cat Inside? Ja, jamen det gjorde jeg, fordi jeg var på, hvad hedder sådan noget, dagpenge. Og så skulle jeg have noget at lave, og så kom jeg i virksomhedspraktik, tror jeg det hed, hos forlaget, Antipyrin. Og så blev vi enige om, at det kunne jeg så blandt andet bruge på at oversætte. Der var en anden Boris oversættelse i gang, og så, okay. så gik jeg i gang med at oversætte den. Det lyder da helt fantastisk. Ja. Altså kompromis på den måde. Ja, det var meget fint. Ja. På din Twitter-konto, så skriver du, at du nogle gange er frustreret over Don DeLillo. Kan du sætte nogle lidt flere ord på det? Det var det, nogle gange synes du, han skrev sindssygt godt, ja. Andre gange helt af helvede til. Jamen, der er det der med Don DeLillo, at nogle af hans sætninger, men også bøger, de er nærmest for perfekte. Altså, han er så klog og så dygtig, og det kan man nogle gange være helt op at køre over. Og så andre gange, så kan man, eller jeg i hvert fald også, få sådan... Så bliver det alt for meget for en. Eller sådan, okay. Hvor man virkelig savner, at det hele kollapser, eller ja. At der er skønhedsfejl, eller at det brister, eller at han ikke ved, hvad han er gang i, forfatteren. Så overvældende perfektion. Ja, det er ret vildt. Okay. Ja. Vi skal også lige høre den her sag om din fortid som badmintonspiller. Ja. Altså, der står jo, når man googler dit navn, står der ligesom, hvor der andre steder står skuespiller, ja. Så står der virkelig badmintonspiller. Ja. Har du været professionel, eller... Nej, jeg har ikke været professionel. Der var en ven, der gjorde mig opmærksom på det for et par måneder siden, der ligesom tog et screenshot, som havde gang med at google mig en eller anden mærkelig grund. Du har ikke selv skrevet det? Nej, jeg har ikke selv skrevet det. Det vil jeg godt, love dig, jeg ikke har. Ja. Men jeg spillede en masse badminton og gik også i sådan en Team Danmark gymnasieklasse i Aarhus i tidernes morgen. Ja. Og så ved jeg ikke, så må det have sned sig ind i internettets hukommelse, at jeg var en ung lovende Peter Gade dengang, og så har de tænkt, det skal han ikke få lov at flygte for. Nej. Men jeg er meget bæret over, at det står derinde, ikke? Så jeg tager det på mig med stolthed. En sporty profil, ja. Det kan man altid bruge. Hvad hedder det? Hvordan får du tid til at læse så meget, og på hvilket tidspunkt af døgnet læser du mest? Jeg læser på alle tidspunkter af døgnet, tror jeg. Og hvad sagde du, hvordan jeg får tid til det? Ja, yeah, nu tænker jeg faktisk også mere på sådan noget, altså jeg ved godt, det er dit arbejde langt hen ad vejen, men hvis du skal være også anmelder for politikken, er det sådan, du sidder, når du har lagt børnene i seng, og kører 100 sider igennem? Altså det har bare aldrig forstået, hvordan man kan være så produktiv. Ja, jo, men det er det, jeg tror, jeg læser hurtigt, altså der er forskellige temperamenter, når man læser, der er nogle, der er sådan tykker drøv og læser enormt langsomt og... opmærksom på hver enkelt sætning og sådan. Og sådan læser jeg på en måde ikke, hvilket passer meget godt til, tror jeg, at kunne anvende. Ja. Det skal jo ikke lyde som om, at jeg ikke, at jeg bare sådan skøjter henover, men der er ligesom forskellige måder at gøre det på. Men ellers er det jo noget, jeg har gjort i årevis, og det er jo også noget, man træner sig selv til, men også skal, når man har børn og sådan nogle ting, så skal det også planlægges. Så det er ret meget non-stop. Ja. Ja. Døjer du nogensinde med søvnbesvær? Nej, hvor dejligt. Hvis du absolut kun må nævne en forfatter, som du mener ikke ligesom er kendt nok, men igen, som alle burde kende mere, det er selvfølgelig meget svært, når det kun er en. Wow, som folk burde kende mere, som ikke er kendt nok? Ja, sådan mainstream kendt. Det må meget gerne være sådan, altså kun personligt, din personlige mening, det behøver ikke at være så store perspektiver. Lad os bare sige sådan franske forfatter, Leslie Kaplan. Ja.
ved seneste bog, jeg lige har læst. Så det var den, der var sådan var mest frisk i erindringen. Men hun er virkelig, virkelig god. Og der er oversat et par bøger af hende på dansk. Og det er det. Men hende burde alle læse. Kan man følge dig på Goodreads, eller er det ikke noget, du opdaterer hele tiden? Nej, altså man kan måske, ja, det ved jeg faktisk ikke, om man kan følge mig. Man kan godt følge dig som forfatter, men ikke, man kan ikke se, hvad du læser. Det kunne være smart. Okay. Altså fordi, så hvis man læser ting på sin skærm, eller også hvis man bare læser en fysisk bog, så kan man gå ind og... Ja, lige præcis. Okay. Ligesom et bibliotek over, hvilke film du har set. Ja, okay. Ja. Det burde du bruge noget mere, så jeg kan stalke dig noget mere. Men er det godt? Fungerer det? Ja, altså jeg kan ikke læse en bog uden at indføre den der. Okay. Og jeg inspirerer også mange andre mennesker. Ja. Og jeg kunne kun forestille mig, det er fedt at være en inspirator. Ja, men det er jo det. Men hvor meget kan man bruge de der andres altså bedømmelser og læsninger til? Altså, jeg synes, det er godt for at få et... tak, fordi du lige overtager interviewet, det kan jeg godt lide. Jamen, jeg er interesseret i det. Nej, men jeg synes, det er godt, fordi det får virkelig mange brede stemmer og deres mening om en given bog. Det kan jeg godt lide. Men også for ligesom at huske det selv, hvad man læste i den periode. Ja, ja. Det er meget sjovt at gå tilbage til, ligesom med musik. Ja, men det kan da være, jeg skal i gang med det. Ja, det er en opfordring herfra. Mikkel, sidste hurtige spørgsmål. Altså, hvad ville du højst sandsynligt have arbejdet med, hvis du ikke skulle have været akademiker, og ikke blev professionel badminton? Jeg skulle lige til at sige det. Ja. Nej, så jeg omformulerer lige spørgsmålet og siger, hvad kunne jeg godt have tænkt mig, måske at være? Så tror jeg, jeg vil sige fotograf. Ja? Ja. Er det jo fordi, at nogen kan fange nogle af de samme erfaringer og historier? Jeg ved jeg sgu ikke. Jeg synes, det er ret sjovt at gå og tage billeder, så det kunne jeg da godt tænke mig, hvis jeg endelig skulle bruge noget tid på det. Eller jordemor. Jeg kunne sgu virkelig godt tænke mig at være jordemor. Ja. Hvis nogen af jer har været inde på en fødestue og været en del af sådan en fødsel, det må være det vildeste arbejde at have. Hvor ens arbejdsdag, nu taler vi om det der med om 8-4, altså der kan man jo reelt set gå på arbejde, du får et par ind, eller hvem det nu er, eller en person ind, der skal føde, og du kan i virkeligheden gå hjem efter så at have bragt det her lille væsen, eller flere, hvis der er tvillinger, som, til verden, og så går du hjem. Altså det er et vildt rum at være i. Så nej, okay, jeg siger jordemor. Okay, fantastisk. Hvad hedder det, vi skal skynde os videre og høre den næste sang, og det er en sang, du hører meget for tiden. Ja. Der har du valgt Paul Simon, Graceland. Ja, det var nemt at svare på. Okay, ja. Fordi den bare kører på repeat. Ja, den kører virkelig på repeat. Og jeg har været lidt sent til at opdage Paul Simon. Jeg har lige været så vild med Simon & Garfunkel. Så det har opdaget Paul Simon ret sent, og Graceland-pladen, som også er fantastisk. Men det her nummer, titelnummeret er Out of This World. Det var Paul Simon med Graceland. En sang, som du hører meget på tiden. Mm. Det var det, vi kom ind på. I de seneste år, der har politikerne generelt fået meget kritik for at opføre sig mere som influencer, end som folk, der har vores velfærdsstat i hænderne, og som foretrækker simple one-liners frem for en oplyst samtale om vores stadig mere komplicerede virkelighed. I den sammenhæng kunne man måske tro, at universitetet og forskerne kunne udgøre et godt alternativ til den her form for offentlig samtale og debat. Så jeg vil gerne spørge dig, Mikkel, om du mener, at den enkelte forsker, og måske også universitetet som institution har et ansvar for at være mere synlig eller involvere sig i den offentlige samtale? Det ved jeg egentlig ikke, om jeg synes. Fordi der er også nogle præmisser nogle gange, som man ikke skal acceptere. Altså præmisser for den offentlige samtale. Og der simpelthen er nogle rum eller nogle samtaler, som det nærmest er umuligt at bevæge sig ind i. Og det er jo også en svær størrelse, ikke? Altså den offentlige samtale, det er, det er jo et vanskeligt begreb, men jeg synes altså, når det så er sagt, så synes jeg da altså jo mere, altså jeg vil da langt hellere høre på folk, kolleger og andre forskere, der udtaler sig om noget, end jeg vil høre på, hvad hedder sådan nogle meningsdannere og sådan nogle folk, der er inde og udtaler sig om alt muligt, de ikke aner en skid om, ikke? Jeg vil også ønske, at der blev lyttet mere, men det er jo igen... Ikke at de har ansvar, måske... Ja, nej, jeg synes ikke, det er svært at tale om, også fordi det er ligesom, der er også nogle forskere, som har det enormt godt med bare at sidde og skrive om en eller anden, det kan være, hvis vi bliver i litteraturhistorien, ikke? Ja. Et eller andet barokværk fra slutningen af 1600-tallet eller starten af 1700-tallet, og bare ligesom bruger hele sit liv på det, og det er måske ikke super kommunikerbart til offentligheden, men det skal der virkelig også være plads til, og det kan også blive super anstrengt, hvis vedkommende så skal ligesom forsøge at gøre det spiseligt eller sådan noget, så jeg vil sige, det skal ligesom, man skal forsøge i det omfang, det er muligt, og i det omfang, at man synes,
man kan acceptere præmisserne simpelthen. Eller også så kan man forsøge selvfølgelig også at undergrave eller ændre på selve præmisserne på samtalen, ikke? Som også er sådan et godt gammelt knep. Du gør det vel selv ret meget, når du i forskellige, det ved jeg ikke, medier, men du altså kommer nogle gange med nogle kommentarer, vi skal snakke om en artikel, som du har skrevet, som er blevet udgivet på Eftertryk, for eksempel, hvor du netop bruger din forskning, altså for eksempel både det her sammenblanding mellem finanskapitalisme og depressioner eksempelvis et eller andet sted. Altså det er vel også at kommentere på både vores samtid, ja, ja. Og det er vel i allerhøjeste grad et angreb på kapitalismen, som vi vel skal være ærlige af, om er den virkelighed, der ligesom omgiver os. Jo. Så på den måde er du vel meget... Jo, og jeg er også, altså, men det er jo igen det er også et temperamentsspørgsmål, ja. og det afhænger også af, hvilket stofområde man arbejder med, og det er klart, de emner, jeg arbejder med, er ret nemme at omsætte til noget, der kan tales om i til middagsselskaber eller i offentlige samtaler og sådan noget. Men når det så er sagt, så er det jo også, når jeg så publicerer det i Eftertrykket, så er det jo også et sted, som også tillader den slags analyser, og som ikke siger, nej, det er for langt, eller det er for kompliceret, eller det er for antikapitalistisk, eller det er dit og dat, ikke? Okay. Men altså det ansvar er jeg meget bevidst, også når jeg skriver i politikken, altså det ansvar, der hedder for eksempel at få, hvis vi tager Leslie Kaplan fra før, præsentere hendes værker, som også er ret radikale i sin politisk forstand, præsentere det i avisen, og også præsentere politikkens læsere for noget, som de måske ikke ellers bliver præsenteret for. Det er vel et valg på den måde også? Jo, det er det, og der er masser af bøger, der kommer på små forlag, som jeg også ser det som min fremmeste opgave i virkeligheden, at formidle til offentligheden, ikke? Snarere end at anmelde endnu en bog for Gyldendal. Helt sikkert. Men er det nogle gange, altså sådan, kan du pege på nogle ting, der ligesom gør, at det bliver sværere for dig at udtale dig i offentligheden? Altså er det sådan, at man har internaliseret en eller anden kritisk stemme, der siger, er det her netop for eksempel for antikapitalistisk til her, hvor jeg snakker om det? Jeg synes ikke, jeg mærker noget, der sådan skulle hæmme mig. Det kunne være redaktører på avisen, eller det kunne være en eller anden indre stemme, som du taler om. Det kunne også være universitetet som helhed, ikke? Det har der også været meget tale om de sidste par uger, ikke? Sådan, hvor truslen kommer fra. Ja. Det er jo klart, der er også nogle parametre der, eller det er under pres i USA, eller sådan, ikke? Og i England også, ikke? Hvor man har regeringer, som gerne vil blande sig i, hvad der konkret bliver undervist i. Så på den måde, så er der visse steder grænser for, hvad man efterhånden må sige, også som forsker, selv når man udtaler sig på baggrund af ens forskning. Men det, jeg synes ikke, det er noget, jeg personligt ligesom har stiftet bekendtskab med for alvor, og heller ikke følt mig tynget af. Endnu. Nej. Det er meget spændende, om det bliver ved med at være på den måde. Ja. Altså jeg vil dog sige, at i den her smukke artikel på Eftertryk, som man nu lægger ind i chatten, som man ligesom kan læse den selv bagefter. Altså der er du jo meget, ikke hård ved universitetet, men du er meget sådan, sandheden om universitetet er jo, at det er en profitdrevet institution, tror du skriver. Ja, ja. Altså på den måde er du vel, altså sådan, og samtidig kortlægger du ligesom, hvor stresset universitetsstuderende har været de seneste par år, hvor nogen også oplever depressioner osv. Altså det er vel ret meget at gå imod din egen arbejdsgiver, eller sådan at kritisere den med henblik på måske. Jo, det er det jo. Altså nu når jeg skriver det der med det profitdrevne, det var også oprindeligt skrevet på engelsk, og det er jo klart, der har de engelske og de amerikanske universiteter en lidt anden status selvfølgelig, ikke? Men det er jo klart, at KU har jo også et gigantisk problem og et gigantisk ansvar. Ikke mindst i forhold til det faktum, at der er flere og flere studerende, som jo har psykiske eller fysiske lidelser for den sags ikke diverse funktionsnedsættelser. Og det er klart, at nogle af de løsninger, altså det problem påpeger så i artiklen, ikke? Og det er jo i virkeligheden også den fremmeste opgave som forsker, det er jo at pege på nogle problemer. Og så peger jeg jo så også på ganske kort, ganske vist, men at de løsninger, der indtil videre er kommet fra universitetets top via sådan en stresstænketank, det stiller jeg mig ret skeptisk over for effekten af, fordi det virker meget til at blive det der med, så kan du, det tror jeg også, jeg skriver, ikke på en eller anden mindfulness-app, som om man kunne løse de mere sådan strukturelle problemer ved hjælp af sådan individuelle løsninger. Men det er jo en bredere samfundsmæssig tendens også, ikke? Hvis vi går og har det af helvede til mange af os på grund af vores arbejde, eller på grund af arbejdsløshed, eller på grund af strukturelle problemer, så den løsning, vi bliver tilbudt i terapiforløb eller på universitetet som studerende, det er også ligesom individuelle løsninger, ikke? Eller symptombehandling. Ja. Og det er jo så det, jeg kritiserer. Ja, helt bestemt.
den nu afdøde antropolog David Graeber, han mindede mig om, at universitetet sammen med den katolske kirke er en af de ældste institutioner i Europa. Altså, det er jo en sindssygt gammel institution. Du sagde, at de havde et problem, altså KU havde et problem, som er i høj grad strukturelt, måske også forbundet med det her, at det er en profitdrevet institution. Ja, altså, men jeg ved ikke, om det er profit, men det er i hvert fald også et spørgsmål, om der handler om, der er nogle der er nogle rammebetingelser for at være studerende i dag, som du jo også kender selv, der handler om, hvor hurtigt man skal igennem studiet, hvad man får lov til ligesom at svinkeærner, og de svinkeærner er jo som regel dem, der i virkeligheden i sidste ende er allermest værdifulde og brugbare, også for en eventuel arbejdsgiver, hvis man endelig vil kigge på det med de briller der, ikke? Og det er jo det, vi også hele tiden bliver punket for som underviser og sådan noget, ikke? Det er jo det der med, også på litteraturvidenskab, men jo også humaniora generelt, ikke? Det er det der med, at vi skal ikke uddanne folk til arbejdsløshed. Vi skal hele tiden have fokus på det, ikke? At dimittentligheden er for høj og alt det der. Og det er jo sådan noget, der kommer oppefra og ned, simpelthen, ikke? Og som jo også bliver til sådan en pres- og stressfaktor hele vejen ned igennem systemet. Fordi de studerende mærker det jo på egen krop og sind, hvilket situation de er i. Og det er klart, noget af det er jo også ude af universitetets hænder, og det er også ude af mine hænder som underviser, for eksempel, fordi noget af det er vedrører samfundet, eller den politiske økonomi, eller nogle ting, som universitetet for så vidt også bare er en lille del af. Helt bestemt. Hvad hedder det, hvis du skulle give et bud på universitetets fremtid, sådan som du frygter det, og sådan som du håber det, altså sådan, hvordan vil de versioner se ud, hvis vi nu skulle snakke om, hvad den ligesom konkret kunne gøres bedre? Versionen er jo på en eller anden måde et universitet, hvor at forskningsfriheden er blevet indskrænket gevaldigt, hvor al undervisning er online, hvor alle de studerende er sygemeldt med stress og depression og angst, hvilket så i øvrigt kan være ligegyldigt, fordi planeten er ved at gå under, eller sådan, ikke? Det der er populistiske, men også et delvis realistiske scenarie, ikke? Og den utopiske udgave af det, ja, det ved jeg ikke engang, hvad jeg skal. Det ved jeg sgu ikke. Det er et meget stort spørgsmål. Ja, jamen, jeg ved sgu ikke, det tror jeg ikke, jeg har noget begavet at sige om i virkeligheden, men skræmmebilledet er ret klart, synes jeg. Ja. Og jamen også fordi, at jeg ved, at CBS har allerede besluttet sig for næste semester, og igen at køre fuld online undervisning og så videre. Det er vel også noget, man ikke, jeg stadigvæk ikke ved så sikker på herude på det humanistiske fakultet, eller sådan KU generelt. Det kan vel sagtens slå over i dag. Ja, det kan det sagtens. Og jeg underviste sidste semester, der blev man jo bare hjemsendt, og så var resten af undervisningen online, så det der er et realistisk, scenarie, eller en risiko. Ja. Der er jo, den usikkerhed er der jo hele tiden. Ja, at ingen hverken underviser, jeg tror heller ikke dekanen, når man nyheds ved, hvad der kommer til at ske i næste uge. Hvad hedder det, vi skal til din sidste sang nu, og det er en sang, som du mener, alle fra alle aldre bør kende. Ja. Der er vel også noget at vælge imellem der. Ja, det var svært. Frem til? Jamen, jeg kom frem til en sang af Rolling Stones, som er sådan, men et af de mindre kendte Rolling Stones nummer, som er et af de første, hvis ikke det første nummer, hvor Keith Richards har fået lov til at synge af Mick. Så det er ham, der synger den her lidt skrøbelige, eller står for den her lidt skrøbelige, usikre vokal, men som også er det, der gør sangen sådan ekstra ekstra fin på en måde, og den hedder You Got The Silver. Den skal vi høre her. You Got The Silver af The Rolling Stones. Er det ikke Baker's Banquet, det tror jeg, albumet hedder, som du... Er det det, eller er det Let It Bleed? Det har jeg en eller anden idé om, det er. Det kan faktisk godt være. Nu det tror jeg, det er. Jo, det er Let It Bleed. Det har du selvfølgelig ret i. Hvad hedder det, Mikkel? Jeg har jo læst litteraturvidenskab i 5 år nu. Er ved at skrive speciale. Kommer måske til at udskyde. Det må du ikke sige til din vejleder. Nej. Stadigvæk, jeg kommer fra Jylland, og der hører man stadigvæk, når man er til familiefrokoster, hvad skal det blive til, Jacob? Hvad skal du arbejde med, når jeg kommer ud i den virkelige verden? Jeg ved, at du har også involveret dig en lille smule i en slags, hvad kan man sige, ikke organisation, men en slags oplysningskampagne, der over på Instituttet for Kunst og Kultur, der ligesom hedder Æstetikere i Job. Er det ikke rigtigt, at du har været med ind og snakke over det på et tidspunkt et eller andet sted? Jo, det skulle jeg vist have været. Jeg tror ikke, jeg som sådan har deltaget direkte i det. Eller sådan, men det er klart, jeg kender det og støtter op om det, men jeg har ikke sådan en plan måde. Nej, du støtter. Ja, præcis. Hvis du skulle stå i mine sko og skulle starte helt forfra, ikke skulle være akademiker, hvad synes du så, jeg bør kaste mig ud i? Hvad har vi mest brug for? Vi har brug for at tage vare på vores jord. Så jeg vil råde dig til, at du skal...
du skal lave noget med natur, du skal lave noget med dine hænder, du skal have jord og neglejakker. Ja. Og så skal du blive selvforsynende, og du skal indgå i nogle kollektive bevægelser, der kan gøre noget. Og så drop arbejde, drop pengeøkonomien, og så sæt den derfra. Det var faktisk lige præcis min plan. Ja. Det er jeg ked af fra at skuffe dig. Ja, men igen, altså, jeg kunne godt lige tænke mig at følge en lille smule op på det med de studerende. Altså sådan, der må vel også være et eller andet, du siger, at man kan selvfølgelig kritisere det her med, at de skal downloade en fucking mindfulness-app. Men var det ikke også noget med, at du skrev, altså, når de har den her corona-undervisning? Det var noget med, at folk følte, at man gik alene med den her lidt angst og sådan noget. Så kunne et konkret måde ligesom... ikke at løse det på, men at gøre det lidt nemmere trods alt at være studerende i vores meget stressfyldte institutioner. Altså at være sammen om det, skabe nogle andre kollektive bevægelser på den måde. Eller har du gjort dig nogle tanker om det? Jamen jeg kunne egentlig godt have tænkt mig, at jeg havde ikke søsat sådan nogle samtaler med en række såkaldte sårbare studerende i foråret, som var så venlige at dele deres erfaringer med forskellige former for psykisk sygdom med mig. Og som noget af det materiale eller de indsigter, jeg har fået fra dem, har jeg så brugt i den her artikel. Men min plan var dengang, da jeg startede det i, tror jeg, februar i år, det var også, at de individuelle samtaler, måske hvis de var med på det, det var ikke noget, jeg skulle bestemme, kunne føre til sådan nogle mere sådan kollektive workshops, hvor vi simpelthen også prøvede netop, at fordi det var ligesom sådan et genkommende motiv, det var, jeg har det af helvede til, jeg ved, at der er mange andre, der har det af helvede til også, men alligevel så er vi ude af stand til at dele den erfaring. Så noget af det mere sådan praktiske, pragmatiske eller politiske i det handlede også om at sige, okay, vi skal ligesom også væk fra den her tabubelagte individualisering af psykiske sygdomme, så vi er i stand til at dele de hårde, sårbare erfaringer, som mange af os har, og måske også på den baggrund gør noget ved det, eller simpelthen taler om, hvad er det for et universitet, vi godt kunne tænke os, når vi taler fra det her sted, og ikke bare taler med vores egen enkelte stemme, men taler som et kollektiv, eller med flere stemmer. Og det synes jeg kunne have været spændende, og det blev så ligesom afbrudt af covid-19, den del af det, men det var i virkeligheden noget, som jeg heller ikke siger, som vi talte om det i pausen, ikke? Det er jo ikke en måde, jeg har arbejdet på før, det her med at interviewe folk, sådan søvnvidenskab, men heller ikke at lave på den baggrund, mere de her sådan praktiske, sådan praksisforskning simpelthen, hvor man også tænker over, okay, hvad kan vi så gøre med de her, den her erfaringsdeling, kunne man kalde det. Og det er vel både et arbejde, som går en lille smule ud over din jobdeskription på den måde, men også bruger dine erfaringer. Jo, det er det helt klart. Jo, det er det. Ja. Men det, jeg synes, det er svært at sidde de her problemer overhøre, hvis jeg skal være helt ærlig, ikke? Og det er uden at skulle op på en eller anden høj hest, men jeg synes simpelthen, det er et graverende problem, som jeg meget gerne også vil være med til, at jeg skal jo ikke løse noget, og jeg skal i virkeligheden ikke facilitere det, men jeg vil gerne være med, og kan måske i første omgang ligesom sætte en samtale i gang, eller være med til den, men det er klart, det skal jo ikke komme fra mig, det skal jo komme fra de studerende selv, først og fremmest, ikke? Og det er dem, der skal finde ud af, hvad det er, de har lyst til, hvad de har overskud til, hvad de kan bruge. Ja, helt bestemt. Hvad hedder det? I de sidste gange, der har jeg også spurgt forskerne, dem jeg har haft i studiet, om de har en slags kritik af de studerende, noget de kunne gøre bedre, så svarer de alle sammen, nej, de har det hårdt nok som det er. Det kan jeg også godt mærke, det er lidt der, du er. Men kan du fortælle om den ideelle studerende? Altså, hvordan læser vedkommende? Er personen for ligesom at komme et bestemt sted hen? Er det for at udvikle sig selv? Er det for at kunne tjene samfundet? Eller sådan Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg synes, den ideelle studerende, men det synes jeg er svært at svare på, og jeg ved ærligt, altså jeg synes, den ideelle studerende er en studerende, som har det godt, vil jeg sige, ikke? Nå, men det er fordi, det er ikke det vigtige, nødvendigvis om vedkommende får et vanvittigt godt job, eller får en høj løn, eller sådan noget. Det kan selvfølgelig også være fint nok, og hvis det er det, man går efter, så fred være med det, ikke? Men det er vigtigt ligesom også at affinde sig med, at det er ikke nødvendigt, altså når man læser litteraturvidenskab, som du gør, og som jeg har gjort, så ved man jo godt på forhånd, det er jo ikke, fordi ens fremtid er sikret på nogen som helst måde, vel? Og så må man jo så på en eller anden måde finde ud af, hvordan man kan navigere i det. Men jeg vil meget nødigt ligesom sige, at målet er, at du skal få et arbejde eller en karriere, eller at du skal være ligesom, og hele det der
lidt træls udtryk med, at studerende skal være robuste, eller de skal være sådan parate til at håndtere den verden. Ja, fleksibel. Ja, fleksibel også, ikke? Jævnfør sagde du netop lige, at man skulle burde i stedet flytte ud i et kollektivt land. Ja, ja, og sådan, men jeg synes ikke, jeg har ikke nogen sådan... Nej, så synes jeg virkelig også, en vigtig opgave er også, at den ideelle studerende bliver tit formuleret netop ud fra, at den studerende er dygtig og robust og alt muligt andet, men også tit er der en eller anden implicit antagelse om, at vedkommende måske kommer fra akademikere hjem, ja, og er hvid og privilegeret eller sådan noget. Jeg synes virkelig også, på baggrunden af det, der er sket den sidste tid, men også som sådan større princip, at det også kunne være fint, hvis man kunne have en ideal studerende, som ikke nødvendigvis, som var mere rummelig end som så, og som også havde andre klasser, andre hudfarver, andre køn og sådan noget indbygget i sig. Ja. Fordi der er jo den her idealtype herude, ikke? Det er det jo også, når man så åbner avisen, og der er studiestart, og man har et eller andet tillæg i information eller politik, ja, så er det jo også meget den samme type, man bliver præsenteret for, ikke? Så i repræsentation af det, kunne det med fordel? Ja, det tror jeg, men igen, det er jo vage formuleringer. Ja. Så, ja. Ja. Mikkel, tusind tak, fordi du kom forbi i dag. Det var virkelig fornemt, at du havde tid til det. Og jeg håber at se dig igen på et tidspunkt. Det er helt sikkert.